det Hannas fødselsdag, og den store fest skal holdes i ridecenteret. Med flere stalle er der plads til flere gæster. Hannas far kører i al hemmelighed hen efter gaver i hesteshoppen. Hov, hvor er alle? Surprise! Tillykke med fødselsdagen! Uendelig sjov med alle Horse Club legesættene fra Slik. Where stories begin.